Hej og velkommen til legeautocamper.dk. Mit navn er Martin, og i dag vil jeg vise jer vores Benimar Sport 363, som vi har i vores udlejning. Det er en video, hvor vi gennemgår, hvordan det hele det fungerer, så du er rigtig godt forberedt, når du skal afsted på din udlejning af vores autocamper. Så følg med her omkring. Det første lige er at bemærke, det er, at der selvfølgelig er noget stativ herom bagpå, eller noget holder herom bagpå, hvor man kan sætte cykelstativ på. Det er noget, der er muligt for at tilkøbe inden sin tur. Så enten når du booker den, eller hvis du kommer i tanke om det efterfølgende, så giv mig et kald. Så kan vi montere en cykelholder til almindelige cykler eller elcykler mod gebyr på mellem 250 og 300 kroner per uge. Der er en stor flot garage inde i sådan en Benimar Sport her, som I kan se. Herinde finder jeg alt det udstyr, som er på inventarlisten, eller i hvert fald det store udstyr, der er på den. Der er ikke så meget at sige om det herinde, det er bare en stor lagerplads, som man kan komme ind til. Der er lås på den i top og i bund, og vi anbefaler, at man låser dem under kørsel, just in case der skulle ske et eller andet, der gør, at den skulle springe op. Det burde den ikke med retningen, men vi anbefaler altid, at man gør det alligevel. Der er jo vand på sådan en bil som den her, og det betyder også, at der er en spildevandstank, der nogle gange bliver fyldt op med det vand, man bruger ind i den. Spildevandsafsapning, det er hernede. Hvis du kommer helt ned, Emil, så kan man se her et håndtag, man trækker i. Når man trækker i det, nu er den så tom den her, men ellers så vil der jo flyde væske ud lige stille her af røret. Den skal tømmes på rigtige pladser. Rundt omkring på rastepladser, stellepladser, campingpladser. Der er nogle tømmesteder, hvor man kan gøre det. Og det hedder gråt vand, det man tømmer der, hvis I skal spørge nogen til råds om, hvor I kan gøre det henne. Det er i hvert fald vigtigt, at man ikke bare tømmer det ud på jorden et eller andet sted. Fordi det er jo vand, der kommer fra håndvasken af og fra badet af. Så det er ikke altid det sted beskidt, men der er god mulighed for, efter noget opvask, at det ikke er det lækreste vand i verden. Der sidder en markise op på toppen heroppe. Den tager vi lige til sidst, lige hurtigt at rulle ud, så jeg kan vise, hvordan det fungerer. Ellers så er det sådan en Ford bil, der sidder på den, og skulle I få behov for at fylde noget sprinklervæske på den, hvis I fx har den afsted på en langtidsleje, eller noget olie på den, fordi I er afsted på en langtidsleje, så skal man altså bruge bilnøglen her, for at låse op ind til motorrummet. Man drejer den først til venstre, for at løsne, og så til højre, for at kunne løfte op. Og så er det ellers bare at få fyldt på. Sprinklervæske, olie, kølervæske herover. For langt de fleste af jer, så er det ikke nødvendigt at skulle ned i det her rum. Men der er nogle få stykker samtidig, der lejer vores autocamper i meget lange perioder. Så det er bare lidt for at vise, hvordan man kommer ned i motorrummet. Herovre på venstre side, der kan I påfylde diesel og AdBlue. Der er ikke nogen lås på, og det er fordi måden man kommer ind til det på, det er ved at åbne døren. Og når først døren er åben, så kan man komme til at åbne sine to klapper her. Så de bliver låst sammen med døren. Den øverste det er diesel, den nederste det er AdBlue. AdBlue det er et additiv, du samtidig putter på i nyere dieselbiler, for at der skal være mindre udslip af CO2-gasser. Begge to de er altså fyldt op, når I kommer og henter jeres bil, og skal også være fyldt op, når den kommer hjem igen. Det vil sige, det betaler I selv for. Om i garagen, jeg nævnte før, der finder I vores landstrømskabel, samt en adapter til at putte det almindelige stikkontakt. Det landstrømskabel, det kan man tage og sætte i her. Det blå stik. Det er den måde, man får 230 volt på ind i sin bil. Normalvis så er der kun 12 volt inde som den her. Men med sammen man sætter kablet på her og kobler på en station på en campingplads for eksempel, så er der mulighed for at bruge din stikkontakter ind i bilen og have 230 volt. Og i øvrigt også køre varme på bilen igennem det her 230 volt. Vandpåfyldning, det har du heroppe. Nu er den låst, så låser vi lige op for den. Sådan der. Vandpåfyldning, det har I her. Det er bare at tage en haveslange eller en vandkande, som I finder om bag i bilen, og så få fyldt vand på den. Når I bestiller autocamper ved os, så er der en obligatorisk startpakke, som man får med, eller man skal tage med. Og inkluderet i den, så er vandpåfyldning. Vi skal bare vide på forhånd, om I ønsker at have det på eller ej. Det koster ikke noget ekstra, bare vi lige ved det. Og det er noget, man krydser af sammen med bestillingen, eller igen, kontakter os efterfølgende for at få fyldt på. Næste herovre, det er vandtanken. Hvad er det vandtanken? Det er noget pjat. Det er toilettanken, der sidder herinde. Sådan der. Toilettanken,
det er jo der, hvor når I bruger toilettet derinde, der kommer alt affald dernede i. Det vil sige, afløbene fra bruser og fra håndvaske og toilettet, de er separat af hinanden. Toilettanken den kører helt for sig selv. Man tømmer den ved at tage det blå håndtag hernede. Bare lige at trække op, trække ud. Så drejer man halsen herover, skruer det blå låg af, hele vejen af selvfølgelig. Og så kan man tømme det. Igen findes der tømmestationer rundt omkring på rastepladser, på stellpladser, på campingpladser, og alternativt bare ned i et helt almindeligt toilet. Når I så er færdige med jeres tur, og det er sidste dag, I skal til at aflevere den, så er det vigtigt lige at finde noget vand et sted, og lige få fyldt den op et par gange lige skulle efter, så den er ren og klar til den næste, der skal afsted. Når man bruger sådan en toilet, som det der sidder her i autocamperen, så skal man bruge sådan nogle toilettabs, der giver lidt bedre duft til det hele dernede. Og der er også noget specielt toiletpapir, du skal bruge. Og jeg viser jer begge dele, når vi kommer ind i autocamperen her senere. Ellers så tænker jeg lige hurtigt, at vi skal se, hvordan markisen op den virker. Så der ligger sådan en håndsving her, fuldstændig gammeldags, men det virker. Så man kan udvide ved at dreje på den sort her, og så hive den op af. Og så ellers bare føre den op i hullet herover på venstre side af markisen, og begynde at svinge den ud af lige så stille. Nu kører vi ikke lige helt ud, men jeg vil lige vise, hvordan benene fungerer på den. Sådan. Når I skal have benene ned på markisen, så tager I simpelthen bare metalstykket herover og presser ud mod ydersiden, sådan der. Det man gør, når det sker, hvis du går herover og filmer Emil, det er en lille holder her. Der sidder den inde i normalvis og hviler, og så trækker man den ud af den, for at så kunne vippe den ned. Når man så har fundet et sted, hvor den skal være, og den rigtige højde, den skal være i, så tager man plasthåndtaget her, og så man vipper op af. Den skal have et godt skub, så den kommer op i sådan en ret stejl position. Så er den låst hernede i benet, så den ikke kommer til at køre op og ned. Og det samme, når den skal ned igen, så skubber man bare til. Det er ikke verdens stærkeste stykke plastik, og I kan se, at det er ret tyndt. Så når I bruger den her, så sørg for at tage fat godt inde ved bunden derinde, så I ikke kommer til at knække den. Så er det bare at skubbe den på plads igen. Igen, sørg for at få skubbet den helt ind den her, så den kommer ind i hullet herinde igen og låser. Sådan der. Og så kører vi ellers bare markisen ind igen. Den kan godt drille lidt, når man skal den ud af hullet heroppe. Så det handler om lige at få drejet den på den rigtige måde, så man kan få trukket den ned igen. Sådan der. Så. Når I får autocamperen og står udvendigt med den, så anbefaler vi altid, at man også selv lige går en tur rundt omkring den og sørger for at få taget nogle billeder af den. Fordi der kan jo være nogle skader, som vi måske har overset. Så for at sikre jer selv bedst muligt, så tag nogle billeder hele vejen rundt omkring. Det gør jeg også altid ved udlevering. Så er vi sikret bedst muligt begge parter, så der er ikke nogen, der kommer til at betale for noget, de ikke skal betale for. Når I kører i den, så I lægger mærke til det, så er der ret langt fra bagerste hjul, og så hele vejen hen til bagenden. Det betyder, at når I tager et sving, så kommer bagenden altså ret langt ud, så det er vigtigt, at I tager nogle store sving, når I skal rundt omkring. Ellers risikerer I, at bagenden kommer til at stå imod noget. Ligesådan, når I kører over hump, eksempelvis når I kører ud fra vores matrikel af, så er det vigtigt, at I kører meget langsomt over de hump, fordi bagenden kan godt hoppe på den, når den er så langt ude, som den er her. Så det er nogle ting, der er vigtige at tænke over, når man møder at køre i sådan en stor vogn som den her. Også selvom man er vant til at køre store kassebiler, for store kassebiler de har ikke det udhæng, som du har på en autocamper. Så det er altid vigtigt at være opmærksom på. Så er også vigtigt at være opmærksom på højden, specielt på den her model. Den har den her alkove, og det kan godt være, at den ikke er så høj om bagved, men den er altså ret høj op foran. Så altid være opmærksom på, at de har et ret høj og ret bred bil, ret lang bil. Vi fortsætter indvendigt.
Så. Hvis vi starter heroppe, så skal vi godt tæt på med kameraet, så vi kan se, hvad der sker. Her bliver styret i strømmen inde i bilen her, eller 12 volten herinde. Den første det er til at tænde og slukke med. Ups. Næste det er 12 volten, man tænder og slukker for herinde. Når den er tændt for, så kan man tænde og slukke for alle stikkontakterne inde i bilen og bruge 12 volt herinde i øvrigt. Den næste herovre, det er vandpumpen. Når man tænder for den, så virker vandet mere eller mindre med det samme, så trykket på det. Om vi lader den til at køre hele tiden eller ej, det er op til jer. Personligt så plejer jeg at tænde den, når jeg skal bruge den, og ellers er den bare til at stå slukket. Den her, det er udvendig lys på bilen. Hernede i bunden, der kan I se indikator på, hvor meget strøm der er på, og hvor meget vand der er på. Den første, den viser, hvor meget strøm der er på brodelen herom, som I kan se helt oppe i det grønne felt. Nummer 2 viser, hvor meget strøm der er på bildelen, altså op foran. Og når jeg siger brodel og bildel, så er det fordi, der er 2 separate batterier. Og du kan ikke komme til at tømme bildelsbatteriet ved at bruge brodelsbatteriet. Det er lavet, så man er sikret der, så du altid kan starte bilen. Den tredje herovre, det er vandstanden, der viser. Du kan se, den er helt i bunden deroppe. Og den sidste herovre, det er lysstyrken på panelet her. Den kan I holde inde, og så kan I se, hvordan lysstyrken bliver mindre og mindre og mindre. Og det samme, hvis I slipper den, holder den ind igen, så skruer den op for lysstyrken i stedet for. Der er nogle små symboler herovre i venstre side. Den øverste heroppe, ligesom I kan se dernede, der blinker gul. Den blinker gul, er noget, man skal være opmærksom på. I det her tilfælde, så er det fordi, der ikke er mere ren vand på. Så hvis man nu var på tur, nu holder den stille den her, så det er jo fuldstændig ligegyldigt. Men hvis du er på tur og skal bruge vand, så er det ret træls, hvis den begynder at være tom. Derfor siger den, hey, hold lige øje, vi skal have noget mere vand på. Den nederste, den viser det modsatte. Den viser, når du har brugt alt dit rene vand, og det ligger nede i spildevandstanken, så blinker den gul, ligesom den gør deroppe, og siger, nu skal du til at tømme den. Den anden øverste, der siger, at nu er brodelsbatteriet ved at være meget flad, og den øverste siger, at nu er bildelsbatteriet ved at være meget flad. Over i modsatte side herovre, så er der et symbol, der ligner et stik, og det viser, at nu er landstrøm koblet til. Så lyser den også gul ved siden af, ligesom den gjorde over ved spildevandet derovre, og ved ren vand derovre. Den ovenover, den viser, at det ene batteri lader til det andet batteri. Herover til højre for, der kan I styre varmen herinde, og det er varme vand. Hvis du kigger på skærmen, så er den midt i. Jeg korrigerer lige kameraet her, beklager. Slukker vi lige for det hele. Der. Godt. Her kan I styre temperaturen. Den hedder Room Climate. I trykker bare på den. Og så kan I vælge enten om den skal lave heating, altså varme herinde, eller ventilation, som er ventilation herinde. Ventilation, den bruger I, hvis I ønsker at have lidt mere cirkulation i luften herinde. Så de kanaler, hvor der normalt kommer varme ud, der kommer bare luft ud, der sørger for at hele cirkulere. Alternativt er så at bruge heating herinde. Den kan ikke køle ned, den kan kun varme op. Men det her egentlig gør det. Og der ser I bare på den temperatur, jeg gerne vil have den på. Eksempelvis 21 grader. Nedenunder der viser, hvad temperatur der er herinde, lige pt. I kan vælge enten at køre den på comfort, eller at køre den på fast. Comfort, så går det stille og roligt, så varmer den op. Og fast, så bruger den lidt mere gas eller lidt mere strøm, og varmer hurtigt op. Man kan vælge hernede i bunden, enten den skal varme op på gas, som den er på nu, eller den skal varme op på strøm. Den kan køre på begge dele, så laver den en prioritering hele tiden af, hvad den synes, der er bedst at bruge. Eller man kan slå elektricitet fra, så den kun kører på gas, eller slå gas fra, så den kun kører på strøm. Der er mulighed for enten at bruge 900 watt eller 1800 watt. Og forskellen er egentlig bare, hvor meget strøm den bruger, og hvor effektivt den fungerer. Sådan der. Næste funktion herovre, det er varmt vand. Det er bare at trykke på den, tryk på turn on. Nu er der ikke noget, hverken gas eller el på den lige nu, så den kan ikke gøre noget. Men ideen er, her hvor der står hot i midten, jeg ved ikke om I kan se det heroppe, når kvaliteten er for dårlig af lyset herinde. Men der er mulighed for at trykke højre og venstre på den heroppe, for at skifte mellem de forskellige temperaturer. Der er eco, der er comfort og der er hot. Comfort og hot, det svarer cirka til 50 grader og cirka til 70 grader. Eco svarer også cirka til 50 grader, men kører stille og roligt op, altså sparer lidt på strømmen. Der er også mulighed for at bruge boost-funktionen heroppe i toppen. Så bruger den endnu mere gas eller strøm på at få varmet op hurtigt. Ligesom med varmen, så er det mulighed for hernede at vælge, om det skal være gas, eller om det skal være elektricitet, man bruger til at varme op med. Sådan der. Øvrige ting herinde, det er velkommen til at gå og rode med.
Der er ikke mere, I som sådan kommer til at bruge herinde. Der er notifikationer selvfølgelig. Der kan I gå ind og se, hvis der er nogle fejl på den. Eksempelvis lige nu, så siger den, at der er ikke mere gas på. Så derfor så virker gassen ikke. Men når først man får skiftet gasflasken, så skulle det gerne virke igen. Så har vi køleskabet herover. Det er det samme. Den har en del knapper oppe i toppen til at styre det hele med. Den første her, den holder man inde for at tænde og slukke. Sådan der. Knappen her i midten holder inde for at vælge energikilde. Så I kan se, så blinker det herovre. A, det står for automatisk, så vælger den selv energikilden. Nummer 2 her, det er landstrøm, så bruger den kun 230 volt for landstrømmen. Den tredje her, det er batteri. Den virker kun i praksis, når bilen den kører, så den kan I ikke vælge. Hvis I vælger den nu, så går den på fejl med det samme. Den sidste herovre, der ligner en flamme, det er gas. Den kan I køre med mere eller mindre hele tiden. Men vi anbefaler altid, at man bruger A for automatisk, så skifter den selv til det, man skal bruge. Eller det, der er til rådighed. Når man vælger energikilden, så går den over på styrkehover. Og det er bare at prøve sig frem og se, hvad der fungerer bedst for en. Om den skal stå på 3 eller 4 eller 5, eller hvordan overledes. Så vælger jeg den der. Der er ikke noget landstrøm på nu, og der er ikke noget gas på, derfor den står og blinker nu og melder fejl. Over i køkkenet herovre, der har I jo håndvasken og en vandhane, og den virker fuldstændig ligesom derhjemme. Så når først I har fået tændt for vandpumpen, så er det bare tændt for hanen, så kommer vand ud. Der kan være lidt restvand i den, som der er lige nu. Men ellers så er det først, når vandpumpen den er tændt, det virker. Sådan der. Komfuret herover. Der skal I også bare have sørget for, at der er gas på den. Og så er det bare at tage dem her over, knapperne. Dreje over, holde nede på den, og dreje over på max styrke. Tag en lighter, og så tænde for den. Så er der gang en gasplusser. Så det er fuldstændig ligesom I kender af gammeldags gaskomfur. Men det kræver selvfølgelig, at der er gas på den, ellers fungerer det ikke. Nedenunder, der har I en gasbageovn. Det fungerer igen meget lige det er ovenover. Hvis vi åbner herinde, igen der er ikke gas på, så I kan ikke se det herinde. Men I tager kontakten heroppe, holder inde på den, drejer ned på max, trykker på gnidsstarteren, og så kommer der en flamme ind i bunden, som sørger for, at der kommer varme derind. Og når først flammen den er tændt dernede, og I kan se der er ild i den, så er det bare at justere temperaturen op på termostatet heroppe. Før I kan bruge gnidsstarteren her, så kræver det, at 12 volt det er tændt op på panelet, som jeg viste til jer før. Så hvis ikke det virker, så er det højst sandsynligt, fordi I ikke har fået tændt for 12 volt. Så tager vi lige badeværelset herovre. Igen en håndvask, der virker, når først I har tændt for vandpumpen. Så kører det. Toilettet her. Skal vi se, om der er nogen her i. Det er der ikke. Men toilettet her, der tager man simpelthen bare lige og åbner for det grå håndtag hernede, hvis man ønsker at få skyllet ud. Så er der adgang direkte ned til toilettanken hernede. Inden man bruger den første gang, så er det vigtigt, at man får puttet en toilettabs ned i bunden hernede, og det er bare at smide den ned i hullet her. Den sørger for, at der er lidt mindre gener, rent lugtmæssigt, og også at det hele bliver opløst lidt bedre. Så er det vigtigt at bruge det rigtige toiletpapir, og det rigtige toiletpapir, det lægger vi med i en lille startpakke, når man får den. Men skal I på længere ture, så skal jeg selv sørge for at købe noget mere af det. Der sidder en indikator herovre på siden af toilettet, som I kan se der. Den er grøn, når den er tom, og skifter til den røde, I lige kan se hjørnet af der, når den begynder at være fyldt op. Når jeg er tændt for vandpumpen, når der er tændt for 12 volt, så kan I trykke på skyld der, og få skyllet ud, så kanterne de også lige bliver skyllet efter. Alternativ til tapsene, så kan I se, at den sidste, der har været afsted, har købt noget af det her væske, man kan putte i. Det er egentlig samme idé. Man putter en eller anden given mængde i, det går an på, hvad for en slags man har købt. Og så fungerer det i stedet for toilettabs. Bruseren herovre, igen ligesom derhjemme, sørg for vandpumpen den er tændt, så fungerer det fuldstændig som derhjemme. Skru op for det her, for styrken, juster temperaturen med at dreje den fra side til side, så kører det. Over i sengegruppen herovre, hvis vi går herover, så har man 2 enkeltsenge som standard, men også mulighed for at lave det her udtræk, hvor man kan lægge en ekstra høne i, og på den måde få en stor dobbeltseng. Når man ikke bruger den her udvidelsesmetode, så er der en trappe herinde, man bare lige kan vippe ned, så er der nem adgang til sengen. Og vælger man at bruge udvidelsen, så bruger man bare den her stige, der er med.
Når I skal bruge skab og skuffer og sådan noget rundt omkring i bilen her, så er det vigtigt, at I bruger de rigtige udløser, der sidder på skabene. Og for eksempel, der skal I lige have fingrene om bagved. Og så er sådan en her, man lige skal skubbe ind på, før man kan åbne skabet. Hvis man bare prøver at hive til, så er det, at de går i stykker. Lige sådan, når jeg er nede på skabene hernede, så har de sådan en her, hvor man skal trykke ind på den, så popper den ud, og så kan man bruge skabene. Og det er vigtigt at sørge for, at de er lukket under kørsel, fordi hvis sådan et skabsdør her, den svinger op, så kan den selvfølgelig få skader, men den kan også flyve af hængslerne, og alt det inventar kan flyve ud. Så altid tjek dine skabslåger, de er lukket, inden du kører. Der er en spiseplads her, bordplads her. Den kan man også udvide. Der sidder her nedenunder et lille håndtag, man kan rykke ned i. Når man gør det, så kan man svippe bordet omkring. Sådan her. Og den kommer hele vejen omkring, så man ligesom kan bruge siddepladsen herovre, hvor jeg sidder også, i stedet for kun at sidde på de to. Her hvor jeg står, der er mulighed for at lave en femte siddeplads. Det gør man ved at tage de to yderste hønder her og fjerne. Så kan man skubbe det her træstykke sådan. Skub det her træstykke ind. Så kan man vende det hele om. Således her. Så har du en nakkestøt oppe i hjørnet, og du har en mavesele her. Og så har du altså en femte siddeplads. Og det glemte jeg at sige, når du skal lave den femte siddeplads, så er det vigtigt lige at få sit træstykke med herover, som giver ekstra støtte om i ryggen. Ellers så går det lidt træls at sidde på sådan en halv væg der. Sådan. Der. Rundt omkring i bilen der er jo selvfølgelig vinduer, og der er mulighed for enten at bruge den nederste funktion, som er komplet mørklægning, eller den øverste funktion, som er myggenet. Vinduerne kan åbnes. Det gør man ved at trykke ind på den her lille knap, der er der, og samtidig skubbe op på den her. Og det er vigtigt at få åbnet alle sammen, så man ikke kommer til at ødelægge noget. Sådan der. Så kan man ellers skubbe den ud, og så trække den lige stille ind igen. Således. Upsi. Op i førerhuset. Der er ikke så meget at sige. Der er mulighed for at tage sin stol og vende den om. Hvis du filmer hernede, Emil. De håndtag her, jeg har fat i, den trækker man ud, hvis man ønsker at vende sin stol om. Nu kan jeg ikke rigtig komme til det fra bordet, fordi den sidder lidt træls i nu, så skal man have lidt længere frem, eller rykke bordet lidt tilbage. Men der er mulighed for at vende sin stol om. Og det samme for den, som Emil han sidder i. Der kan man også gøre det på. Der er mulighed for at tænde for radioen heroppe og koble sin telefon på. Eksempelvis via Apple, et eller andet Apple Connect system. Det gør man ved at sætte sit USB-stik i hernede. Og det samme hvis du har Android, så findes der Android Link, så kan du koble på heroppe. Før man kan tænde for radioen her, så skal man bruge hovedafbryderen heroppe. Der var radio på, står på 0 nu. Hvis man sætter den på 1, så er der mulighed for at tænde for radioen. Og så fungerer det hele ellers. Ja, det er vist i grov træk det der at sige om vores Bennimar Sport 363. Det er en video, som vi gerne vil have, I lige tager et kig på, inden I tager afsted, for at være godt forberedt på jeres tur. Men jeg står også til rådighed, eller mig eller min kollega Flemming, så til rådighed til at svare på spørgsmål, hvis der skulle være nogen på dagen. Men det her skulle gerne dække det meste af det. Og ellers så er det bare at ønske jer en rigtig, rigtig god tur. Og så ses vi igen, når I kommer tilbage fra jeres ferie af.